Vi hedder Le Pedersen, og vi skal prøve at spise en plade chokolade på tid hurtigst muligt. Ja, vi lige åbne her. Hvis jeg kan. Nu har jeg gjort nu. Okay. Og nu vil jeg altså spise den her chokolade hurtigst muligt. Go! Og stop! Færdig! Hej, vi er Le Pedersen.